Jeg ved jo ikke noget mere akavet. Nej, præcis. Det gør dem heller ikke. Når de åbner flasken op og lige hælder en lille slurk i, og du skal virkelig slinge den rundt og smage, for jeg ved jo ikke, hvad jeg skal smage efter, jo. Så altså. En af de bedste investeringer, vi to vi har arbejdet med her den sidste uge tid, det har været sådan en, som den, jeg sidder med her i hånden. En flaske Romani Conti. Og flasken, jeg sidder med her, jamen, det er en flaske fra 1999. Og sådan en flaske, jamen, da den kommer på markedet der i starten af nullerne, jamen, der koster den måske omkring et par tusind, 2-3.000 kroner. Og hvis vi skal kigge på, hvad sådan en flaske som den står til i dag, jamen, så er vi overbetalt omkring 180.000 kroner for sådan en flaske her cirka 20 år senere. Og det vil altså sige, at den er på noget, der minder om 20 år sted omkring 8.500%. Fuldstændig vanvittigt, Rune. Men Rune, kunne du ikke prøve at sætte nogle ord på, hvad er det, der gør, at sådan en flaske som den, der, den kan blive så dyr? Hele ideen og hele tanken omkring en flaske og fra en producent som Romani Conti er jo den her mikroproduktion, der er i Bourgogne, og det er ekstremt høj konsum. Og det vilde med en flaske som den her er jo, at selvom prisen på 180.000 danske kroner, er der jo stadigvæk nogen, der drikker den her. Og det her udbud og efterspørgsel er det, der driver vores marked. Og det er det, der er en god investering for os, det er det, der er en god investering for vores investorer. Og så er det forhåbentlig også en god oplevelse for ham, der en dag, der med at drikke den. Ja, det håber jeg da. Ja, det må kunne et eller andet. Men ja, apropos at drikke, vi skal jo faktisk også have noget i glasset, og jeg tænker næsten, Louise, du skal have lov til at være først, så vil du ikke komme herop til lykkehjulet og se, hvor vi ender hen i dag? Det vil jeg. Og det er den her vej. Ja, den vej der. Har du nogen favoritter? Jeg nåede næsten ikke at læse dem. Jeg tager bare stop det på. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg tager Italien. Italien? Det er der, vi lander med den første vin, som vi skal have i glasset, og den kommer til at vende med lige om et ganske øjeblik. Så sæt du dig pænt ned igen, Louise. Jeg er jo ikke super begejstret for rødvin, jo. Det må vi have lavet om på. Der er nogen, der siger, det kommer an på, hvad du spiser til, og så videre, ikke? Og så har vi jo alle sammen det her spørgsmål. Det her, ikke? Giver det mening? Du skal lige øve. Jeg kan ikke det der. Giver det mening? Det giver lidt luft i glasset i hvert fald, og får vinen til at arbejde lidt. Og... Jeg kan ikke. Hvad hvis man ikke kan? Prøv at stille den på, og så tag den der. Og så kører du den bare derfra, og så hold den ned i bunden i stedet for. Du skal holde ned i bunden? Ja, og så drejer du bare derfra. Men jeg har ikke det der i håndledet. Så med en hånd ned under bunden, og så en heroppe, og så kan man sådan starte de små sving. Altså, så kan man se, at det er en rigtig sørgelig person, der ikke kan finde ud af det. Jeg kan ikke det der. Det er da mærkeligt, den håndboldkarriere, der er bygget op omkring finesse og teknik. Altså hele din karriere og både... Jeg har aldrig lavet en skruebold. Det kan jeg ikke. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af det der. Ellers så er det en Argiano Solingo, vi skal drikke lige nu, fra 2019. Den er meget, meget ung. Det er en vin, som bliver produceret i Montalcino, men i virkeligheden bliver kaldt en super toskaner, fordi den er produceret efter nogle andre metoder, end hvad man har haft tradition for at gøre i Italien. Super toskaner er sådan en bevægelse af vin, som hvor man i Italien meget har brugt den drue, der hedder Sangiovese. Så er man gået over til at blande nogle franske druer i, og det gør man også i vinen her, hvor jeg tror, den har en 50% base af Cabernet Sauvignon faktisk, som er en af de klassiske franske druer. Men Argiano Solingo er at måle med en super toskaner i dag. I må gerne prøve at sætte den rundt og kigge på den. Så er det jo en investeringsvin også. Så er det en investeringsvin, ja. Vi har haft den ude som en investeringstip. Sådan en ung vin her? Ja, det er det sagtens værd. Det er en vin, som ligger på omkring en 600 kroner, 500-600 kroner. Og så er det også en vin, som den der, hvor man kan sige, der har man mulighed for at købe ind i noget mængde. Hvilket man ikke har på mange af eksempelvis Bourgogne-vinene, som du lige har fortalt om, Rune. Ja, så skal man bare have en lidt større punkt med i hvert fald. Helt rigtigt. Og der er en vinkritiker, der hedder James Suckling, og han har faktisk givet den her vin 96 point ud af 100. Først og fremmest er det jo tegn på, at han synes, det er en rigtig god vin. Men dernæst så har han også tre bud på, hvad den kan dufte af eller smage af. Og det er det, jeg skal prøve at smage efter nu. Er det A, cigar? Er det B, akacieblomst? Eller er det C, chokolade? For der er rigtig mange, der ved, hvordan en akacieblomst smager eller lugter, ikke? Det er jo sådan lige, man har det siddende lige her. Ja, lige præcis. Hvad var den sidste ting, du sagde? Chokolade. Så vi er over i cigar, akacieblomsten eller chokoladen? Altså, den smager helt sikkert ikke af chokolade, så meget kan jeg fortælle.
Hvad siger du, Patrick? Ja, jeg vil faktisk sige den over i noget cigar. Cigaren? Ja. Altså, jeg tager chokoladen, så. Men det må også være noget cigar. Altså, jeg synes, det er så dårligt, så det godt kunne være cigar. Altså, det må det være. James Hockling, han påstår, at det er C-chokolade. Så, Hold nu op. Jeg fejler ikke engang noget, efter jeg har corona. Nej, for pokker. Så prøver vi bare at dufte efter os med efter næste gang, vi smager chokoladen. Jeg har også svært ved at fremkalde den, skal jeg skynde mig at sige. Lidt bitter i det, eller? Ja. Tanniner. Den tungen tør ud. Eller også har I opbevaret den forkert, måske. Det kan sagtens ske, at det... Simpelthen været for meget lys på den og sådan noget, det... Ja. Men... Ja. Altså, så kommer jeg til at sidde... Patrick, du har været på mange restauranter, ikke? Når ham der tjeneren, han nu kommer... Men den der vinflaske, og så åbner han den foran dig og står og siger, se, jeg er dygtig til sådan noget med vinflaske, og hælder lidt op til dig og sådan noget. Hvad er det egentlig, han vil have dig til at smage? Jeg ved jo ikke noget mere akavet. Nej, præcis! Det gør dem heller ikke! Når de åbner flasken op og lige hælder en lille slurk i, og du skal virkelig slinge den rundt og smage, for jeg ved jo ikke, hvad jeg skal smage efter, jo. Så jeg aner det heller ikke, Bolsen. Den er god, tak. Ja, præcis. Jeg plejer bare at sige, du kan bare fylde op, bare fylde op. Det er jo helt forfærdeligt, fordi vi sidder jo, jeg ved ikke med Louise, men os to mænd, vi sidder i hvert fald med det her med, altså, hvad er det, jeg skal sige? Nej, det er noget lort. Jeg vil have en ny. Altså, hvad er det? I bund og grund skal man bare smage efter, om det er en dårlig vin. Der kan men det kan da være, den bare dårlig. Altså, ja, så kommer næste, den er også bare dårlig, siger vi heller ikke. Altså, det... Kan man lave tricket, hvis man ikke synes, den smager godt, og bare sige... Jeg tror, hvis du gør det, så tror jeg faktisk, de kommer ildende med en ny flaske. Det tror jeg, de gør. Ja, det tror jeg, de gør. At de kommer med en ny flaske. Det tror jeg. Det tager jeg til mig, så. Nå, vi skal også en masse andet omkring. Louise, lad os prøve at starte med dig. Hvordan finder man på at være smykkeproducent? Hvordan man finder på det? Jeg synes, smykker er specielt for mig, fordi at sølv og guld er noget, man kan... smelte om og blive ved med at bruge igen og igen, og man kan forme det og støbe det. Det var egentlig det, der fik sådan mig til at falde meget for lige præcis smykker. Jeg har altid været helt vild med accessories generelt, men lige præcis sådan sølv og guld, og at det med, at man kan lave et design, og hvis man ikke kan lide det mere, så kan man smelte det om og lave noget nyt. Hele den proces, synes jeg bare er super fed. Og så er jeg sådan ret nørdet med sådan noget. Jeg tror, mange samtaler ved mit familiebord har gået på, hvordan man laver forretning, eller hvilket nye markeder, man skal starte op i, eller hvordan man opfører sig i Asien, eller whatever. Så på den måde tror jeg, at jeg har fået rigtig meget med ind fra, at jeg har været helt lille. Du har suget til dig? Ja. Ja, men det har ikke været bræs? Nej, på ingen måde. På ingen måde. Fedt. Joachim, du kommer faktisk også ud af en familie, hvor farmand han har spillet håndbold, er det ikke? Ja, det er korrekt. Ja? Ja, det var ikke derfor, jeg valgte det. Jeg var bare ikke god nok til fodbold. Ja, det er jo fair nok. Jeg havde, som du kan se, så har jeg jo heller ikke kroppen til at spille fodbold. Jeg er muligvis ved at være den største fodboldspiller. Det er tæt på i hvert fald. Ja, det er tæt på. Så det gav lidt sig selv, da jeg blev de der 12-13 år, der skulle man vælge. Men jeg kommer fra en håndboldfamilie. Både mor og far har spillet på højeste plan. Og far har, tror jeg, sågar spillet på landsholdet en gang også. Så på et eller andet tidspunkt indser du, at talentet ligger nok lidt mere den ene eller den anden vej. Ikke? Men jeg kunne faktisk spille fodbold i en periode. Det kunne jeg godt. Men nej, jeg så ikke sådan her ud dengang. Altså, jeg var helt, helt tynd og lille, ikke? Som ham derovre. Og peger over på Patrick. Helt tynd og lille. Så voksede jeg. Så det, jeg tror, jeg valgte rigtigt. Det gjorde jeg til. Ej, det har kostet mig 1 milliard cirka rundt regnet, ikke? Hvis jeg nu bare havde haft de samme adresser i fodbold, som jeg har haft i håndbold, så havde jeg fortjent 1 milliard, ikke? Men det blev det altså ikke. Hvad med dig, Patrick? Hvordan kom du i gang med fodbold? Var det bare det mest naturlige valg? Altså, hvad jeg har hørt, jeg kan jo ikke selv huske så meget fra dengang. Så tror jeg, min mor og far havde købt en bold, og så rendte rundt og sparkede til den, som en tosser. Og det var vel egentlig der, det startede fra. Så har de jo meldt mig i en klub på et tidspunkt, og så er det bare kørt videre derfra. Fra man er 3 til man er 15, så er det jo bare sjov. Og lige pludselig, når man når den alder, hvor der kommer kontrakter ind i billedet og alle de her ting her, så begynder det jo på en eller anden måde at blive lidt mere alvor. Og det er jo også der, hvor der er mange, der falder fra. Så er der jo fester og alle mulige ting, der er sjove, ikke? Og så er det jo klart, så er der nogen, der får store muligheder, som du selv siger, der er blevet kontaktet ind der. Og det er jo det der, det er jo en drengedrøm, så... Altså... Hvorfor skulle jeg ikke udleve den drengedrøm og så tage chancen? Og så kan det godt være, at det ikke er gået helt, som jeg håbede på.
men jeg har alligevel fået det udlevet på en eller anden måde, ikke? Og så tror jeg, at man har, eller man får det her image med, at man er jo fodboldspilleren. Og hvad så, når det går dårligt, eller man stopper en eller anden dag, men så, altså, så er du jo ikke fodboldspilleren mere, men hvem er man så? Eller sådan. Og jeg var egentlig på nippet til at stoppe, men så heldigvis så fik jeg en ekstra chance her i Nordens Paris, og der gik det jo godt. Ja, både OB og AGF, ikke? Men vi var ret enige om, at Aalborg er jo lidt federe end Aarhus. Ikke? Rent fodboldmæssigt, der gik det måske lidt bedre i OB, end det gør i AGF, men... Men ja. Og sådan, jeg havde ikke glemt, at du har boet i Italien, der blev spurgt om italienske vine. Det var fuldstændig vanvittigt. Ja. Er du ikke ved noget om det? Jo, men du... Jeg var 18 år gammel, altså. Ja, men vinen fandtes jo også dengang. Jeg er helt galt på den med sådan Amarone fra Italien. Nej, den er god nok. Fedt. Men han skulle spille fodbold, han skulle ikke drikke vin. Nej, men spillede ikke så meget fodbold. Altså. Du glemte jo, når jeg så sad på restauranten. Så skulle jeg jo prøve at finde ud af, hvordan jeg fik det mindst akavet nogensinde til, når jeg skulle slinge det og dufte og sådan nogle ting. Så jeg glemte helt at høre, hvor de var fra, og hvad det var for nogen. Og hvor godt det egentlig var. Kæft, det var den svagt, ja. Hvad med dig, Louise, og sport? Så sidder du blandt to sportsfolk. Ja, jeg har også prøvet håndbold. Det var jeg ikke god til. Men jo, jeg har danset en del. Det kan godt være, at I ikke vil kalde det sport. Jo. Jo, min datter også går til dans, så det er sport. Det har jeg gjort meget, ja. Louise, hvis du skulle danse med en af de to der, hvem tror du så, der er bedst? Det kommer jo nok an på, hvad for noget dans, I skulle. Ja, fordi det tror jeg nemlig også. Der tror jeg også, vi er ude i noget. Altså, hvis det er noget, hvor der skal kastes rundt, så tager jeg den. Så laver du den? Ja, okay, stærk. Hvis det er noget, hvor det skal være mere følsomt og sådan noget, så er det helt sikkert Patrick. Altså, sådan en tæt følsom bevægelse med underlivet og sådan noget, det er vores Patrick. Alt andet, kast det mig. Du undervurderer min hoftebolse. Du har meget stive hofte, der har jeg set på håndboldbanen. Men du slap meget billigt fra et svar der, var du ikke? Jamen, det var dejligt. Så nu ved jeg det, hvis jeg møder jer på floor en dag. Ja. Ja. Godt. Jamen Joachim, du er ikke så tosset med den der, så skal vi ikke få noget nyt i glasset. Jo, jeg synes ikke, det smager godt. Jeg tænker, Patrick, vil du ikke komme herop til lykkehjulet og se, hvad vi skal have? Jeg render den her vej. Ja, gør det. Og vi må ikke ramme Italien igen. Nej, nu er vi ude af Italien. Nu skal vi videre. Jeg er et stykke under den der. Lad os se, hvor vi ender henne. Er det den her vej, man skal? Nej, den anden vej. Den her vej? Jeg er med ude. Har du nogle favoritter? Amarone. Ja. Over i Rest of Worlds. Det godt, det der. Den tager vi. Jamen, så kan jeg glæde dig nu, Joachim, fordi nu kommer der faktisk noget vildt i glasset. Jeg ved, Tim, han går klar deroppe nu. Er det Riesling? Nej, det er ikke Riesling. Så meget kan jeg godt afslutte. Det er det eneste, jeg sådan rigtig kan jo. Altså, det var... Jeg kan også afslutte den vin, vi skal have lige om lidt. Den har fået af det der Wine Advocate, som er en anden af de her store vinkritikere. Ikke James Hoffling, som vi snakker om før, men er Wine Advocate. Jamen, de har givet den her vin 92 til 94 point. Og grunden til, at den har fået 92 til 94, så den ikke har fået nogen endelige score, det er, fordi de faktisk kun har smagt den på tynde. Mens den ligger på tynde nede i producenten, så får den det, der hedder en barrel score. Og det er typisk sådan et interval, der angiver, hvor de tror, den ender henne, når den så endelig kommer på flaske, og de får lov til at smage den igen på et senere tidspunkt. Så kan jeg nemlig fortælle, at det er en producent, der hedder Chavet, Jean-Louis Chavet. Og vinen hedder Hermitage. Og det er en vin fra det nordlige Rhône. Og oppe i det nordlige Rhône, jamen, der er vi måske mest kendt for at producere rødvin. Og det er heller ikke fordi, at Chavet han producerer ret meget hvidvin, så det er faktisk ganske sjældent. Det er faktisk en vin, der er ret svær at opdrive, sådan en vin som den her. Det er også en vin, som, hvor den anden den koster 500-600 kroner. Jamen så vil den her, hvis man kan finde den en enkelt flaske et eller andet sted derude, så vil den ligge på plus et par tusind kroner af flasken for sådan en som den her. Skål. Skål, ja. Kan I lide den her så? Hvad siger du? Jeg synes, du reflekterer lidt over det dernede. Jo. Ja, og det gør jeg. Fordi jeg vil jo gerne have, at de er mere, hvad kan man sige, mere lette i smagen. Den er lidt tungere, synes jeg. Nu lyder det virkelig som om, jeg ved meget vin, det gør jeg ikke, men det synes jeg faktisk, den er. Synes, den er men jeg kan sagtens drikke den. Altså, jeg synes, hvis du serverede den til mig, ja, så ville jeg nok svine dig til alligevel. Ja, det vil jeg kunne acceptere, hvis du serverede den her, fordi jeg synes faktisk, jeg synes den er fin eftersmag. Jeg kan egentlig meget godt lide den. Det kan jeg faktisk godt. Men den er tungere, synes jeg. Ja. Jeg synes faktisk, den smager godt. Jeg kan faktisk godt lide den. Men den er tungere i smagen end. Det er meget sødt, når du sidder sådan og vibrerer glasset over. Men jeg synes, du udvikler det. Det er ikke det på, ikke? Altså, man skal bare, det er fuldstændig ligegyldigt, den skal bare rykkes. Det er jo ikke, hvordan man rykker den. Det er jo ikke nogen, der skal bestemme, hvordan jeg rykker det her glas. Jeg tror faktisk, jeg var mere til den anden. Mere til den anden, ja. Ja. Ja, det var jeg også.
Nu tager jeg lige min seddel frem her, og det er fordi, jeg skal huske rigtig mange ting på en gang. Det er dig, Patrick, jeg lige henvender mig ned til. Men jeg har skrevet Brøndby, jeg har skrevet Indre, jeg har skrevet Strømsgodset, jeg har skrevet Haugesund. Det er helt, helt sådan, er det ikke det? Jo, men det er jo derfor, den er så lang. Jeg har også skrevet Grasshopper, så har jeg skrevet Helsingør, så har jeg skrevet OB, og så har jeg skrevet AGF. Og så er jeg bare nødt til at spørge, er der signing on fees alle steder? Gider der bare. Men det har der ikke været, desværre. Jeg tror selv ikke. Nej, der, jeg har været lidt rundt omkring. Du har prøvet noget forskelligt? Ja, det må man sige. Det fede er, at han ikke har prøvet at vinde nogen titler. Altså, det er jo det fede ved det, ikke? Altså, det har han sgu ikke gjort. Og det bliver jo sandsynligvis heller ikke i år, vel? Ej, heller ikke i år, tror jeg. Joachim, Patrick, han har jo nærmest tjent med i signing on fees. Du har en helt holdmandkarriere. Du har også været lidt omkring i mange forskellige klubber. Ja. Du har også spillet nede i Spanien, nede i Barcelona. Ja. Hvordan var vinen dernede? De drak altså primært, det var altså ikke så meget vin, mine holdkammerater. De drak mere champagneagtige substanser. Ja. Så var de utrolig glade for øl. Altså, de er ufattelig glade for øl. Det undervurderer man lidt, at de er meget, meget glade for øl. Så det var jo primært det, og Tyskland giver sig selv, der boede der. Der er de bare rigtig glade for øl, ikke? Altså, jeg har været i et omklædningsrum, hvor der var to køleskab, og der måtte kun være øl i. Hvis man lagde alt andet end øl, så fik man bøde. Så der måtte kun være øl i de omklædningsrum, eller de der køleskab. Det var fuldstændig sindssygt, men man har en helt anden kultur, ikke? Men spansk vin ved man jo er godt, og jeg har hisset også smagt noget rigtig, rigtig fint. Jeg har jo haft fornøjelsen af at have julefrokost i FC Barcelona med fodbold og basket, og så tænker man, så sådan noget fedt noget med at sidde og sagt til Messi, nu bunder du den der snaps og sådan noget. Sådan var det altså ikke. Sådan var det ikke helt. Det var sådan noget, der serverede vin, ikke? Og det har sikkert været rigtig god vin. Det var dengang, de havde noget, der mindede om penge. Ja, god gamle. Ja, altså, der har nok faktisk været god vin, den der. Men så det er jo nok først, da jeg blev lidt ældre og blev voksen, at jeg har begyndt at sætte pris på vin. Og jeg var ikke voksen i Barcelona endnu. Så derfor drikker jeg stadig øl. Jeg kan stadig nyde øl, det kan jeg, men Og apropos det, skulle vi så ikke få et nyt glas ind? At mig skal... Okay, jeg må gå. Jeg har fået lov til at blive, siddende, ikke? Jo, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. For et godt sving der. Jeg øvede mig også, før vi gik i gang, jo. Jamen, det er det. Jeg har trænet lidt. Hvad var det, som du gerne ville ramme på, sagde du? Det kan jeg ikke huske nu. Det var bare ikke Italien, der gad jeg ikke at... Vi rammer Bourgogne den her gang. Puh, ja. Herligt. Det lyder som noget rødt, ikke? Den er rød. Det er den der. Men jeg vil så også sige, at det er et virkelig godt glas, vi skal i om lidt. Og det er jo noget helt, helt andet end den røde italiener, som vi var i her tidligere. Nu får du faktisk, Joachim, delvis dit ønske opfyldt, fordi der kommer noget meget, meget let og elegant rød. Det er jeg faktisk glad for. Så Tim, han er på vej med den lige om et øjeblik. Og det er også en meget, meget ung producent, som vi skal tale en lille bitte smule om. Men Bourgogne-vin er generelt set det, som vi ser bliver åbnet på restauranter og så videre rundt omkring i hele verden. Tak skal du have. Så kan jeg sende det til dig. At Bourgogne-vin er ekstremt populært. Og er jo selvfølgelig også historikken. Tak. Omkring Bourgogne-vin er jo helt ekstraordinær også. Tak skal du have, Tim. Ja, tak. Oi. Han hedder Charles. Han hedder Charles Arnaud Lasso, og den vin, som han laver, jamen, det er egentlig en forholdsvis ung vin. Han er en ung producent, som producerer i sit eget navn nu, Arnaud Lasso. Og det vil sige, at den her vin, den er produceret 100% efter biodynamiske metoder. Den er produceret med hele klassen i mosten, så man kan faktisk også burde også kunne smage noget stilker i. Hvis man kan smage en eller anden, noget eller andet grønt, så vil det typisk være det, der gør det. Han er en producent, som stort set alle de store kritikere, de render rundt og besøger dernede nu. Og nede i Bourgogne, og også en producent, som de skamroser fra en side af. Og han er sådan en, hvor man siger, lige nu, der koster hans vin ikke ret meget. Altså den koster, den koster 500-600 kroner i sådan en almindelig udsalgspris. Men om 10 år, 15 år, 20 år, altså, så vil jeg lige sidde og tænke, kæft, jeg har smagt en Arnaud Lasso. Fordi der bliver han et kæmpe stort navn, og til den tid, der er hans vin ikke til at komme i nærheden af længere. Men det er lige nogle af hans unge årgang. Han er lige startet, kæmpe ung talent, og så sidder vi med en årgang 2018 her, så den er faktisk også lidt ung, men det er altså noget helt andet end den anden røde, vi havde i glasset. Den er meget lysere, meget mere elegant. Skål! Skål, ja! Skål! Den er god. Okay. Den smager i hvert fald dejligt. Det er lang tid siden, jeg har sagt, at jeg synes, en rødvin smager godt. Ja,
Den er herlig, dejlig let. Louise, du kender også en lille smule til at skal rebrande et produkt, og har man fulgt en lille smule med i løvens hule og generelt været online her de seneste par måneder, så har du også været på lidt af en rejse. Ja, det har jeg. Jeg skal heldigvis ikke rebrande mit produkt. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det beholder dens kvalitet og alt det, vi nu laver, det vores smykker er. Men ja, vi skal ændre navn. Og ja, det betyder så også, at vi skal også lave nye æsker. Så hvis du har nogle gode idéer, så masser, kommer og en synlig masser, som du kan høre. Masser af gode idéer. Jeg skal godt reklame her, Louise. Jeg er ikke mere kommerciel end som sådan. Nej, ja, men vi er i hvert fald i gang med en stor rebranding, ja. Og det er også nye æsker, og nye billeder, og nye farver og fonder. Og jeg skal komme efter jer. Domæner, selskabsnavne. Listen er lang. Jeg forestiller mig, at nu er man klar til at se fremad efter sådan en proces. Ja, meget. Det giver lidt lys for det, forhåbentlig. Men ja, det er en hård omgang med en rebranding, men måske også meget fedt at lige få rystet posen. Nu har vi lige fejret 4 års fødselsdag, og sådan lige vendt tilbage til, hvorfor gik man i gang, og går vi ud af den vej, vi gerne vil, eller er vi kommet til at gå til højre på et tidspunkt, hvor vi skulle gå til venstre. Så jeg tager det som en mulighed for ligesom at prøve at lige dykke tilbage og finde ud af, hvorfor gik vi egentlig i gang, og hvor vil vi hen. Så jeg håber, at det bliver en investering, at vi putter en masse penge i en rebranding. Ja. Det kan være, det bliver min nye bedste investering. Lad os håbe det. Nu har I duftet og smagt lidt til den her. Og jeg har lige læst op på, hvad det er, Wine Advocate, de påstår, den her den har smagsnoter. Og uden I får nogle hjælpemidler den her gang, er der nogen, der har nogle bud? Den er lidt citrusagtig, måske. Lidt citrusagtig, ja. Det er så ikke det, han har skrevet ham der, Wine Advocate der, altså. Men igen, det er jo op til beskueren og den, der dufter og smager. Jeg tror, der er mange, der vil sige sådan noget, som... Kom du bare, Patrick. Du har et eller andet der. Noget kirsebær. Ja. Røde bær generelt er der rigtig mange, der er tæt på sådan som den her. Og så er der også nogen, der vil sætte mange jordnoter på, at den smager lidt af jord eller ler. Eller... Men på den gang, okay, hvor mange af jer har et ler? Nå, jamen, altså, du siger, smager ler. Der er jo ikke nogen, der har et ler. Altså, vi havde siddet ikke og havde ler. Det er fuldstændig sindssygt, at sige, at det har sådan noget jord et eller andet. Nej, du har ikke spist jord, altså, det ved du ikke. Og i virkeligheden, så nogle af de smagsnoter, man hører nogle gange fra de store kritikere, man sidder jo, altså, hvis man havde noget hår og rev sig selv i håret, altså, jeg tænker, det er fuldstændig vanvittigt, at de kan genkalde den der smagsnoter et eller andet, som der aldrig er nogen mennesker, der har smagt. Altså, det er helt vildt nogle gange. Det må være der, duftene kommer ind, fordi når du siger, man ikke har smagt ler, det tror jeg heller ikke, men jeg føler, jeg har smagt ler, fordi man kan lugte ler. Det kan dufte, ja. Jeg skal tænke over det der med, om jeg har duftet til ler. Sidst man brugte ler, det var sådan noget, man havde formning eller fandhed. Jamen, eller hvis du havde lavet sådan en adventskrans. Ja, det gør jeg mig ikke så meget i, det der med adventskranse der. Altså, det, jamen, det, det er kun mig, der er så heldig at lave sådan en med min mormor hvert år. Ja, ja. Der er jeg duftet. Og der kunne I jo faktisk godt få et glas rødvin til. Det kunne være, jeg skulle indføre det. Det havde da været helt oplagt. Det var en god idé. Det har været helt oplagt. Men i hvert fald bedre, den her. Enig. Klart bedre. Og igen, der kan man også smage forskel på områderne, altså om det er en tung vin, let vin, elegant vin osv. Jeg er rigtig meget selv til Bourgogne-vinen. Jeg synes, de er enormt elegante. Meget, meget. Jamen, jeg stusser mig ved, at altså, både da vi snakkede i telefonen og i løbet af dagen, har du sagt rødvin, det er jeg ud af. Men det er jeg også. Ja, det er, men jeg vil ikke betale en pris. Nej. Bare sådan at ved det. Ja. Det vil jeg ikke. Så ved du det. Ja. Hvis du giver mig en okay, så kan jeg godt åbne den, men ellers jeg betaler kraften, ikke? Så god er den ikke, synes jeg. Okay. Hvis nogen andre synes det, så skal de være velkommen. Men det er sjovt at prøve at smage. Jeg tror på noget grund, det er fordi, jeg får serveret røv dårlig vin, når jeg er ude hos mine venner. Det kan godt være, det er derfor. Ja, du skal få dig nogle nye venner. Jamen, sådan nogle fattige venner, jeg har, øjensynligt, som bare giver mig sådan noget lortvin. Det er nok derfor, jeg ikke kan lide rødvin, fordi jeg har fået sådan noget dårlig vin hver gang. Men lad os spørge på en anden måde. Hvor ligger dit loft hen? Du skal have gæster på besøg. Jeg ligger på den 50'er, jeg betaler for min vin, ikke? Altså, det, nej, hvor ligger mit loft? Det kommer jo an på, hvem det er, og hvad det er for en anledning. Men jeg tror, at mit loft ligger ved det samme sted, som jeg tror, at der er mange, der rammer det der ved... Skal det ikke koste mere end 150 kroner flasken, altså, så begynder det sgu at være, skal de edder mig være gode venner. Er du sindssygt, skal være gode venner? Det går også an på, hvordan du drikker det, ikke? Altså, har du sådan en fest, så hælder folk det jo bare ned, ikke? Så sidder de sgu ikke og nyder det. Men jeg vil gå så langt som at sige, at nu når jeg har lært lidt mere om vin, og det har jeg jo unægteligt på en eller anden måde, og man måske ikke også snige mig op på, hvis du er virkelig gode venner, 500 kroner flasken, men så går jeg fandme heller ikke længere, altså... Så må de sgu selv medbringe deres vin, hvis de skal have noget, der er dyrt. 500 kroner, så formoder jeg også, at man kan få en fornuftig flaske vin. Det må I vide bedre, end jeg gør. Det kan man sagtens. Det behøver vel ikke nødvendigvis være bedre? Nej, overhovedet ikke. Nej. Overhovedet ikke.
Skål, ja.